vil have en dobbelt runde her. Så jeg kender ham for. Hvorfor? Skal hun ikke? Nej. Jeg kan jo forbi den her. Stop på det. Får hun ikke lave en kold stol? Nej. Jeg ligger altså ikke helt ned til 9, synes jeg. Det synes jeg er mega dårligt til. Jeg ved ikke, hvordan hun gjorde det. Nå, fint. Vi har fået næste uge træning, start nummer 52, som er Martin Korsvig. Derefter er start nummer 53, Peter Mathiasen. Og start nummer 54, efter Laurelsen, blevet så klar til opvarmning.